Ej, godt. Duttelut. Så er det Der var ikke noget, der var ikke engang noget ryg eller noget, så du gør det bare. Nej, du er bare så dygtig. Og der er lydeffekter i baggrunden også. Det bliver en rigtig YouTube-video, det her. TikTok. Nej, vi spurgte lige før, om vi mener, om det skulle være på YouTube i stedet for. Ej, får med os. Ja. Er det sådan, får Så lyder? er han da for forsyg i hvert fald. Det er ikke så godt, når man er en dreng. Du er dygtig. Ja, du kan det godt nu. Du er rigtig god til det. Ja, og hvis der er et eller andet, så glemmer du bare min hånd herovre. Du er meget dygtig. Går du i skole? Ja. Det er meget svært at filme her. Hvilken klasse er det, du går i? Så har man allerede mange lektier, bare har man ikke det? Jo, det har vi faktisk. Prøv at se et skilt, Lisa, hun har fået. Der står vampyr på. Ja. Ved du godt, hvad en vampyr det er? Rasmus, du skal ikke nå mine deller med på den film. Nej, det har vi heller ikke. Vi har kun skønne vinkler herfra. Jeg er godt nok ikke med på den. Hvad? Nu skal vi hen og hente vores cykel. Sådan. Mega godt. Hvor er Noras cykel henne?